Up to Attack Makey Makey Tutorial. Kender du det? Du sidder og spiller computer, men det er som om det bare er blevet lidt for trivielt, lidt kedeligt og lidt det samme som altid. Men nu har du muligheden for at pifte din computer op ved hjælp af Makey Makey, som kan gøre dele af dit tastatur og din mus interaktiv. Forestil dig at spille Tetris med bananer eller trykke mellemrum ved at berøre din kammerat eller kat. Alt du skal bruge er materialer, der er bare lidt strømledende, og det interaktive kit fra Makey Makey. Herefter kan du koble ledninger til strømledende objekter og vælge hvilken kontrol de skal have. Her kobler vi for eksempel space til en pære, så når pæren berøres, mens der er jordforbindelse, opfatter computerne som om der trykkes på space-knappen. Herefter kan man koble objekter til alle tasterne på kortet for at opnå et nyt interaktivt tastatur. Og så er det bare at gå i gang. Som nævnt kan tasterne også udgøres af mennesker. På denne måde kan man samarbejde om at spille et spil, hvor man er mere aktiv. Med denne opstilling er der mindst 2 måder at spille på, da der både kan være en aktiv spiller, der bruger de andre som taster, eller en passiv spiller, som tasterne benytter til at aktivere deres funktioner med. Ved videre udvikling kan et spil Tetris pludselig gøres til en aktivitet, hvor man kan få sved på panden, hvis man f.eks. skal hoppe rundt for at aktivere knapperne. Kortet kan også benyttes til at lave en interaktiv mus, så du får en helt anden funktion. Igen kan du benytte flere forskellige objekter til styringen, og ellers er fremgangsmåden den samme. Så kan man for eksempel tegne i Paint, som vi har gjort her. Med Makey Makey er det kun fantasien, der sætter grænser, og det er nemt at komme i gang med det lige meget, hvem man er.